Det er søskende uge inde på Paradise Hotel, og derfor har jeg fået besøg af den jyske, blonde partypatrulje, nemlig Ronny og Kenneth. Tak fordi I gad at komme, dreng. Det var slet. Ronny, du var jo med i sæson 5. Du var med sidste år, Kenneth, ja. Og sidste år, da du tjekkede ind på hotellet, der var det ikke lige alle, der helt vidste, hvem du egentlig var. Og en af dem var Amalie. Det skal vi lige se her. Prøv at tjekke der. Jeg tænker shit, fordi at mig og Ronny har været sammen i en lille periode hjemme i Danmark, og det gik ikke så godt, vores forhold. Men det er ikke sikkert, det er Ronny. Hvem fanden skulle det ellers være? Jeg begynder bare at ryste. Jeg kan ikke beskrive, hvad jeg føler. Men det var jo bare at gå ned og sige hej til Ronny, som der så er Kenneth. Totalt indviklet. Nej, hvor er det sygt, hvor ligner du har meget. Det var da helt sindssygt. Jeg bliver nødt til at tænke, at Kenneth altså ikke kender mig, men det er meget svært, når det er, at han ligner Ronny, fordi så tænker jeg bare, okay, hej Kenneth, som der faktisk er Ronny, altså det er bare så indviklet for mig. Hvorfor ryster du? Jeg fucking ryster det, du er fucking sygt. Fordi du troede, du havde knaldet med ham, men det var så broren. Okay, Ronny, først og fremmest, du kender Amalie, åbenbart, for noget før. Ja. Hvad har I lavet? Der sker det, at efter at de sidste, eller vores sæson af Paradise sluttede, der huggede jeg lidt op med Amalie. Vi var sammen, ja, vi var sammen en enkelt gang. Det var ikke mere end det, lad os sige sådan. Okay, jamen så er det da bare kæft. Men altså, hun har lidt svært ved at finde ud af, hvem det egentlig er, der kommer ind på hotellet. Sker det tit, Kenneth, at pigerne ikke rigtig kan kende forskel på jer? Nej, altså en gang imellem, især før jeg kom ind i Paradise og så videre, hvor jeg lige kom hjem fra Grønland af. Og så... Det snakker vi om på denne tidspunkt, ja. Ja, okay. Og så kom jeg hjem, og så var jeg lige hjemme i et par måneder, før jeg skulle være med i Paradise i 6. sæson. Og der var mig folk, de kiggede efter mig på gaden og så videre, men ikke efter jeg selv var med, så oplevede jeg det. Så kan folk godt kende forskel på jer. Okay. Altså, I ligner hinanden jo. Det kan vi ikke komme ud om. Men har I også samme smag i damer? Det er det gode spørgsmål. Det synes jeg overhovedet ikke. Nu har du været i Grønland, siger du. Jamen, jeg har været sammen med nogle grønlændere og sådan noget, men altså, de er jo søde ligesom alle andre. Og der er der også nogle pæne, nogle af dem. Ja, selvfølgelig. Ja, han er meget multikulturel, det skal han have. Men nej, jeg ved det ikke. Jeg tror et eller andet sted, jeg tænder meget på dem, der ligesom kan finde ud af at tænke selv og vide, hvad de skal gøre og ligesom vide, hvordan de skal agere. Jeg har altid sagt, at jeg kender, han er meget. Han er måske lidt mere dominerende, og han vil gerne have pigerne, de bare... makker ret, og ligesom det han siger, det var det rigtige. Men havde du haft noget imod, hvis Kenneth havde været sammen med Amalie nede på Paradise? Ville det gå dig på nerven, eller det bare... Overhovedet ikke. Jeg forstår slet ikke, at han ikke udnyttede den mulighed. Det var hans chance for at blive inde, men så spiller han jo helt tåbeligt. Men det var hans valg. Hvis jeg nu siger trekant, og nu tænker jeg ikke på Toblerone, ikke? Kunne I to godt være en trekant sammen med en anden sød pige? Har I gjort det før, må jeg spørge om først? Nej, det har vi ikke. Okay. Tilbuden, de har der været. Okay. Men jeg tror godt, vi kunne finde på det, hvis den rigtige kom. Det skulle da også være lidt lækker, så. Nej, det ved jeg sgu ikke, men det tror jeg sgu ikke. Jeg tror, det var helt underligt, at jeg bare skulle sidde og se på dine tidsmænd og banke ind og ud i en dame. Altså, det kan jeg slet ikke forestille mig. Det er sgu da lige meget. Det er ligesom, når man ligger og knaller ved siden af hinanden i Sonny. Nå, kender vi alle sammen, ikke? Men hvem af jer to scorer mest, tænker jeg så? Er det Ronny, eller er det Ken? Nu skal vi være ærlige, drenge. Jeg ved ikke, jeg synes jo selv, at jeg begynder at få lidt mere til ro og prøve at finde piger, jeg gerne vil tilbringe lidt mere tid med, for at få lidt stabilitet i livet. Om Kenneth har det på samme måde, men det kan du spørge ham om. Vil du også gerne slå dig ned og købe en Volvo, Kenneth? Jeg tror lige, der går noget tid, før det sker, men altså... Jeg prøver altid at virke overbevisende over for pigeren med hensyn til, at jeg gerne vil falde til ro. Og så, altså, så nogen hopper mere ind i Hallo, drenge, det snakker vi meget mere om senere, fordi at, jeg vender tilbage med jer efter reklamerne, men efter vi kommer tilbage i reklamerne, der kan I opleve Regitze, der går i byen, og så kommer Sabine og Jakob og svarer på spørgsmål fra Senes Pandora. Så vi ses efter pausen. Velkommen tilbage til Paradise After Dark. Okay, Ronny og Kenneth. Det er jo søskende uge inde på Paradise Hotel, og Dan og Regitze, det har den her mission om, de skal holde det hemmeligt, at de er søskende. Det havde nok været lidt svært, hvis I to var kommet ind på hotellet, fordi I ligner pænt meget hinanden. Men så lad mig spørge sådan her. Hvis I to var kommet ind på hotellet samtidig, ja, ikke? Hvad var der så sket? Det var godt nok et godt spørgsmål. Jeg tror egentlig bare, det handler om at stadig finde en partner med det samme, og så slå sig løs og slå sig... Jamen, bare blive gode venner med alle sammen. Altså, det er lidt svært at sige. Nu ved jeg ikke, hvilken position vi kommer ind i, om der er prøvet, om der er denne gruppe eller det ene eller det andet. Jeg tror ligesom, man bliver nødt til at se, hvilken situation der er. Men hvordan tror du, det har været over for hinanden?
Vil det være ligesom derhjemme, hvor det... Jeg tror aldrig, det var sket, at vi var kommet over for hinanden, fordi jeg tror ikke, der var nogen af de andre deltagere, der ville tro på, at vi ikke arbejdede sammen, eller var taktiske sammen inde i Paradise. Ronny, du blev også kendt lidt for at være, den hårde spiller. Havde du været villig til at ofre Bormann, hvis han havde været med i din sæson? Ja, man kan så sige, at den eneste måde, man kan vinde 500.000 på, det var ved, at alle de bliver slået en efter en. Så blev det nødt til at koste sammen til sidst, så selvfølgelig, ja. Hvad med dig, Kenneth? Har du sagt, vi ses? Selvfølgelig, det havde man jo på et eller andet tidspunkt. Men du kom jo efter Ronny. Hvordan synes du om hans måde at spille på? Det var hans skyld, jeg røg ud, så... så det ved jeg ikke, altså. Når man får at vide, når man kommer hjem dernede fra, at det lige pludselig har siddet 10 i en ring og sagt, at vi skal bare have ham ud, så ved jeg godt, hvem skyld det er. Jo. Ja. Altså, det er jo... Sådan havde jeg det i mange uger dernede, så det skal sgu ikke være ked af. Jeg overlevede alligevel. Hvem er så den bedste Paradise-deltager af jer to? Hvis I skal være helt ærlige, I må godt lige diskutere kort. Det har nok været Ronny. Han var jo med i lidt flere uger, ikke? Altså, det er jo slet ikke til diskussion. Vi kan jo allerede nu sige, at alt det tid, han får på tv nu, det var mere, end han fik, da han var med i Paradise. Så det siger jo noget om hans præstationer. Siger du bare, han kommer med dem der kandidater? Det skal du ikke. Der er ikke så meget at sige. Den er god nok, Ronny, og han har fat i den lange ende der. Ja, det har han godt nok. Men plejer I to at slås om opmærksomheden? Nej, egentlig ikke. Overhovedet ikke. Hvem plejer at løbe med den? Det ved jeg ikke. Jeg går ikke så meget op i det. Der tror jeg, der får han første præmie lige at gå med det vil sige... høje skuldre og højt med bryster og så videre. Er det dig, der altid løber med opmærksomheden? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror egentlig bare, at vi får opmærksomhed fra forskellige piger. Altså, ligesom der er en type piger, der til dig, så der er også nogle forskellige typer piger, der til os. En type? Drenge, tak fordi I kom. Det var så lidt.